Vi hedder Holmsgaard Rostfri, og vi laver alt i rostfri. Vi laver både til medicinal, bryggerier, ja, alt hvad der findes i rostfrit laver vi. Blandt andet laver vi til et vandværk ind til København, til at forsyne hele København. Vi har investeret i den her maskine, fordi vi har mange store rør i den opgave her, så den letter meget arbejde for os. Hvor en almindelig håndsvejsning vil måske tage omkring en time, hvor den kan gøre det måske på 15 minutter. Ikke også, ikke? Så det letter jo meget, og alle de der dumme arbejdsstillinger. Resultatmæssigt så bliver det jo ens hele tiden og den, med maskinen, ikke også, ikke? Og den bliver jo ikke træt på samme måde, som vi andre gør. Den kræver bare lidt strøm, jo. Nu har vi kørt med den i et års tid her, og nu har vi efterhånden fået indkørt en del programmer, som ligger som faste programmer ind i den. Så det er jo bare at trykke en kode ind eller et nummer ind, så bliver det ens hver gang, hvis forarbejdet er i orden. Det, der er fordelen her, det er jo også, at hvis nu man har nogle tykvægge rør, og så skal fylde den op af 2 og 3 gange, så du lægger en bundstreng først, og så kan du fylde op bagefter. Den bliver jo ikke træt på samme måde, jo. Den fortsætter bare hele tiden. Vi har været utrolig glade for den her maskine her. Den har lettet os for mange timers arbejde. Så jeg kan kun anbefale at kigge på det her.